vil gerne være alene, jeg vil gerne... venner, jeg bliver simpelthen nødt til at sige, hvad? Jeg ved ikke, hvad du siger ja til ved at flytte hertil. Times Burgers. Pizza Margarita. For cirka 4 måneder siden flytter jeg til Zanzibar. Inden jeg flyttede til Zanzibar, der havde jeg lavet en video til jer på TikTok, hvor I kunne få lov at stille spørgsmål. Så vi ligesom laver en Q&A her på den her YouTube-kanal midt på Zanzibar. Og det er altså det, jeg skal til at gøre nu. Jeg havde da regnet med, at jeg skulle gøre det her meget tidligere, end hvad jeg gør lige nu. Det her er 4 måneder siden. Jeg havde regnet med, at jeg skulle gøre det efter den første måned, eller de første 2 uger, jeg var dernede. But no, fordi jeg er en langsom skid, og jeg tror lige snart, at det gælder, at jeg ikke har lavet noget før, så er jeg super langsom. Og det er bare something I have to work on. Så tager jeg telefonen frem, så jeg ligesom kan få fundet de her spørgsmål, som jeg har stillet mig. Altså en grund, så er jeg lidt glad for, at jeg ikke har svaret på spørgsmålene endnu, fordi at jeg kom herned med en plan, som overhovedet ikke lykkedes, og alt det, sådan, det var virkelig overvældende, og det gik slet ikke, som jeg ønskede det. Men jeg har stadig samme mål, samme vision, samme drøm, bare en detour. Og det er det, vi kommer til at snakke lidt om nu. Så det her er en af videoen, jeg lagde op, og det er nu. Og det er altså virkelig windy her. Jeg synes, jeg har fået taget de mest smukke billeder med Carlas kamera. Så smukt. Den her video lavede jeg, kan jeg se, den 19. september 2025. Det vil sige, lige da jeg fandt ud af, at jeg skulle flytte til Zanzibar. Det første spørgsmål. Hvor gør du, når du løber tør for dine hudpleje, hårprodukter og det, som ikke er dernede? Very good question. Jeg har regnet med, at jeg selvfølgelig bare kunne bestille whatever ting fra Shein, fra whatever hjemmesider. Men det kan man ikke bare, fordi at de simpelthen ikke sender til en ø. Det gør, at jeg selvfølgelig har købt en del produkter med mig hernede. Altså vi snakker flere krøllecreme, flere leave-in conditioner, flere olier, concealers, whatever. Jeg har især taget rigtig meget skincare med, fordi jeg vil hellere gå op i min skincare, jeg vil gå op i min makeup for eksempel. Hårprodukter, 100%, jeg vil kunne finde hårprodukter hernede. Det er dyrere at købe produkter hernede, end det er i Danmark nogle gange, fordi at de ved, at der er rigtig mange turister her, og det er egentlig kun turisterne, der køber sådan nogle her ting, sådan noget som solcreme. Hvor de lokale jo ikke rigtig har krøller som mine krøller for eksempel, og de bruger jo ikke solcreme som sådan. Men ja, så inden jeg tog herned, så lavede jeg det her samarbejde med Siri, som faktisk sendte mig en hel masse produkter. Vi snakker, jeg ved ikke om den her pakke vejede 10 kilo. Nej, det ved jeg ikke. Det er måske en overdrivelse. Jeg kan ikke huske det. Men den vejede så meget, at der var peeling pads, og der var shampoo og balsam og treatments og ansigtsmasker og cremer og serum. Altså alt, hvor du overhovedet kunne ønske dig. Der var sådan en, du ved, here you go, you're gonna be in water and salt water and whatever. Take care of yourself. Så jeg har sådan lidt diverse skincare-produkter med hernede, som en skulle have holdt mig, eller skal holde mig i lang tid. Siger vi, at jeg lige pludselig så mangler, så højst sandsynligt, så kommer jeg til at få nogen. Jeg flyver væk snart. Altså lad os bare sige, at der er mange muligheder. Det handler bare om at finde ud af, hvad man ønsker, fordi nogle ting kommer man også til at betale mere for, andre måske knap så meget for, hvis man har nogle gode venner, der vil sende noget hernede til en. Et andet spørgsmål. Hvad for noget mad spiser du allermest af derhen? Her på Zanzibar spiser jeg egentlig rigtig, rigtig meget frugt. Æg. Ris og bønner af en eller anden grund. I love it. Især med sådan frisk chili, som sådan er fint hakket med lime over, som man sådan drysser på, eller hakket tomater eller sådan noget. Så er der så, der hedder pilau. Pilau er virkelig bare ris med sådan specielt krydderi og oksekødstykker, som er lavet lidt sådan, minder om arabisk mad. Og derudover så er noget, jeg ikke lige at regne med, det er, at de spiser rigtig meget chokolade. Det er ikke noget, jeg gjorde i Danmark, men her jeg craver chokolade. Altså jeg kunne spise nogle små bar. 2 af dem på en dag. Snilt. Altså sådan, det gør jeg ikke. Jeg prøver at gemme det til morgenmaden. Nej. Fordi det er det eneste sådan, sukker, jeg kan lide hernede. Der er ikke andet. Altså så er der cookies og så videre, men det er bare chips og ikke så meget. Blandt slet ikke er der ikke. Der er ikke chips og dip. Der er ingenting, du ved. What else? What kind of food do I eat here, Carla? Most here. Sometimes burgers. Pizza Margarita. Hello. Thank you. You can keep it for yourself right now. I will take later. Okay, så er der i hvert fald også Margarita pizza. What? This, you eat this. Yes, I eat this. Jeg spiser masser af frugter. Frugter is fruits. Frugter. Men ja, margarita pizza, det er jeg en sucker for it. Hellere det end en chicken pizza eller en vegetable pizza. Margarita pizza. Burger. Beef burgers også. Pasta. Pesto. Oh, wow. You can down. Close it. Wait. Look here first. Now you have up and down. Næste spørgsmål er, hvad er dit mål med YouTube? Mit mål med YouTube er selvfølgelig bare at dele ud af min hverdag og mit liv hernede. Det er ikke sådan specifikt for
en bestemt sådan formål, det er bare mere, når jeg egentlig gerne vil jappe en masse, fordi jeg oftest hver gang jeg laver stories, så japper jeg en masse, jeg snakker en masse, jeg har en masse på mit jeg gerne vil dele, og ofte så kræver det en længere video, end bare lige en lille TikTok, eller en lille story, eller whatever. Jeg ved, jeg er en kvinde med meget erfaring, jeg har en kvinde, der har virkelig oplevet shit in her life, og jeg tror, det har bygget mig til at være den kvinde, jeg er i dag, og det er egentlig noget af de ting, jeg gerne vil dele med andre, og motivere andre til at gå efter deres drømme, leve livet, fordi at it's too short to not do it. Okay, det her det er et virkelig svært spørgsmål, fordi hvilken udgave af dig selv håber du på at finde derhenne? Eller jeg tror, det hedder dernede, tror jeg, men I don't know. Jeg havde håbet på, at da jeg kom herned, så ville mit primære mål være at være alene. Jeg vil gerne være alene, jeg vil gerne finde ro, jeg vil gerne bare være, bruge tid på stranden alene, jeg vil gerne, do things alone. Men det kunne jeg ikke, fordi lige pludselig, som jeg er så taknemmelig for. Jeg arbejder som social media manager på det her hotel, og der har man en masse rundt om sig lige pludselig, og venner og veninder og så videre. Og de er meget tætte. Og lige pludselig så er du ligesom en del af det, og jeg har meget svært ved at sige nej nogle gange. Men også fordi, at i det her moment, så vil jeg jo ikke sige nej, fordi at jeg vil gerne opleve noget, jeg vil gerne se, jeg vil gerne snakke og så videre. Men jeg vil også gerne være selv. Men den her alenetid blev lidt taget sådan fra mig, indtil jeg så satte foden, og så sagde jeg bare, okay, venner, jeg bliver simpelthen nødt til at sige fra nogle gange, og det er ikke fordi, jeg ikke kan lide jer. Jeg har brug for at opleve mit sociale batteri, jeg har brug for at være alene, jeg har brug for at finde mig selv. I kan enten være med på den her vogn, og bygge en forretning, som jeg gerne vil. I kan være med på det her mindset. Og hvis I hellere vil pjatte rundt og drikke fuld hver weekend, og hvad ved jeg, gør det, men det er ikke noget, jeg vil være en del af. Men for lige at gøre svaret mere sådan kort og præcist, er selvfølgelig, at jeg ønsker at finde rolige ærmer. Stille og rolige ærmer. Altså den her, der bare svæver i skyerne, i bølgerne. Altså jeg healer ved vandet, og det er der, jeg gerne vil være. Fordi første gang jeg var her, var i 2023, starten af 2023, og jeg fandt mig selv. Og det er den person, jeg gerne vil være, og den person, jeg gerne vil holde ved. Og jeg kan ikke helt forklare, hvilken person det er, men jeg kommer 100% til at se det. Jeg er ved at være der, og jeg er ved at arbejde mig hen imod det. Jeg poster bare ikke så meget om det lige nu, fordi at det hele handler om, hvad jeg arbejder med herinde, før jeg overhovedet kan dele det med jer herude. Men det er også noget, jeg nævner på en af mine seneste Instagram-opslag, er, at jeg ønsker at dele netop, fordi at jeg førhen har været den her virkelig hustle businesswoman, og mistet mig selv, og det handler om de der, drik kaffe hver eneste time, hvis du er træt, der er ingen søvn, business first, hvad ved jeg. Og jeg mistede mig selv, og jeg så bare sådan helt ud, altså du kunne bare se, at det ikke var mig. Ja. Og jeg vil gerne vise, at man sagtens skal være en selvstændig forretningskvinde, samtidig med at have det her soft, feminine liv. Du behøver ikke at være en maskuline kvinde, der bare hustler 24/7. Det behøver man altså ikke. Du har plads til begge dele. Hvad skal du arbejde med derhenne? Eller, jeg søgte et job, som egentlig kun var for at komme ind i varmen og have en form for en base. Og der var mange gode fordele ved at have det her job, og det er som social media manager på et hotel. Et af de største hoteller, der er hernede. Egentlig bare som sikkerhed. Jeg vidste godt til at starte med, at jeg ikke ville blive på det her hotel meget længere. Jeg havde regnet med måske give mig selv 6 måneder, plus minus gerne 3, fordi jeg gider virkelig ikke arbejde for nogen. Men det er egentlig også bare for at lære en masse mennesker at kende, få gode kontakter og få en masse nye viden i forhold til social media og marketing. Og 100%, jeg har fået en masse med i rygsækken, og jeg er der stadig. Jeg er nu på min 4. måned på det her arbejde. Og det var overhovedet ikke, som jeg regnede med. Jeg er overhovedet ikke glad for det. Ikke fordi det har noget med ejeren at gøre, det har ikke noget med chefen at gøre, det har ikke noget med, du ved, sådan, det er bare, jeg passer bare ikke ind i et 7-8 arbejde, eller 9-8 arbejde, 9-5, whatever, ikke? Jeg passer bare ikke ind i det, og det er også derfor, at jeg kommer herned, og mit største mål er selvfølgelig at bygge min eget agency, og det er også derfor, jeg lige nu har startet mit eget agency, der hedder House of AK. Et marketingagency, hvor jeg hjælper andre virksomheder med at gro deres tal, om du er... Jeg skal nok lave en video om den del, men lige kort sagt, så er det i hvert fald, at jeg er social media manager, samtidig med, at jeg også kører mit eget selvstændige agency ved siden af nu. Så I kan endelig skrive spørgsmål, hvis jeg har spørgsmål om det. Holder du en plads i sengen åben til mig, når jeg kommer og putter med dig? Ja, Mathilde, der er altid plads til dig. Jeg skal nok putte dig rigtig godt. Har du netværk dernede? Til at starte med havde jeg ingen. Altså absolut ingen. Jeg kender, du ved, sådan nogle lokale fotografer, som ikke til dig, der måske ikke er særlig god til at netværke med folk. Hvis du kender nogen, eller bare sådan ved, hvem de er, og du tænker, ved du hvad, jeg vil faktisk gerne lære mere at kende til de her personer. Skriv til dem. Tag dem på frokost eller aftensmad, eller hvad end det er, og lad hinanden at kende. Altså ikke, vi snakker ikke på det romantiske plan, men sådan business-wise, fordi at det skader ikke at invitere. For eksempel, jeg kunne sagtens finde på at invitere en anden entreprenør til frokost. Kun for det formål er at lære for personen, altså virkelig nip i deres hjerne, og se, hvad kan jeg få af dem. Og det er ikke forkert, for de vil gøre det samme. Men det var også det, jeg gjorde. Og det førte mig egentlig til det her job, for det var ikke meningen, at jeg skulle søge det her job, som jeg har lige nu. Nu snakker jeg også på sidespor. Det er noget, jeg skal øve mig på. Jeg snakker på sidespor lige nu. Men
Apropos, kan vi få en roomtour? Jeg kan ikke rigtig give en roomtour lige nu, for det er faktisk ikke mit hus, og det er ikke rigtig mit sted lige nu. Jeg bor her bare, fordi at det er så svært at finde en bolig hernede. Altså, det er crazy. Plus, det er røvdyrt. Med uddannelse, ja. Jeg er uddannet lærer. Det bruger jeg ikke til så meget. Jeg er blevet tilbudt at have nogle elever, hvor jeg underviser dem online, men to be honest, det har jeg vel ikke have tid til. Det vil heller ikke være det samme at blive undervist nogen online, som det vil være fysisk. Så det vil ikke kunne fungere så godt. Er der maksimal opholdsperiode på Zanzibar, når man skal arbejde der, i henholdsvis til visumsreglen? Jeg tror, jeg forstår det spørgsmål. Når jeg flytter herned, så købte jeg selvfølgelig bare turistvisum, som er 3 måneder, som egentlig er ophørt nu. Men som jeg er hernede, så kan jeg igennem det job, jeg har, altså det som at jeg er social media manager for nogen, så kan de søge et resident for mig. Hvis ikke, så skal jeg selv søge det. Det kommer bare til at tage længere tid, fordi jeg er udefra. Okay. Hvorfor valgte du at flytte? Kort sagt, så valgte jeg faktisk at flytte, fordi at jeg ikke følte, at jeg havde noget tilbage i Danmark, som jeg synes var interessant. Lidt ligesom hvis du har et arbejde, og du føler, at det ikke rigtig udfordrer dig så meget mere. Det var det samme i Danmark. Ja, jeg havde ikke så meget i Danmark i den periode, udover det, jeg sådan selv begyndte at tiltrække efterfølgende. Det var som om, at lige snart jeg valgte, nu skal jeg flytte, så kom alt til mig. Fordi jeg er jo også model ved siden af, og jeg laver UGC ved siden af. Og lige pludselig, da jeg så valgte, at jeg skulle flytte, så kommer alle UGC-samarbejderne, så kommer alle modeljobs osv. Men jeg tror, der er et tegn for Gud, der egentlig vil prøve at teste mig af. Er du villig til at give slip for at opnå det, du gerne vil? Er du villig til at sige fra, for, altså sådan, uden at skulle, hvor det blæser rigtig meget, sorry. Jeg håber, I kan høre mig. Til alt det her, for at opnå det her, som egentlig er det uvidende. Du ved ikke, hvad du siger ja til ved at flytte hertil. Er du villig til at give op på alt det, du faktisk også har drømt om, for at tage til en anden drøm? Altså du ved, du kan ikke få begge. Og jeg tror, det er der, jeg bliver tastet af. Du skal være villig til at give slip, før du kan få noget nyt. Og jeg gav slip på det hele. Jeg gav slip på min lejlighed, som jeg nærmest... Det var det hårdeste. Tog min lejlighed med familie, som at det var det hårdeste, og så til at fremme i lejlighed, sælge mine møbler, sælge næsten alt mit tøj. Altså det var I thought it was Danish, like, are you listening to me? Hvor skulle du bo, og hvordan fungerer det økonomisk? Jeg lige nu bor med min veninde, så jeg bor sammen med hendes kæreste, og ja, mig, og hende selv og hendes kæreste. Hvor jeg har mit eget værelse nedenunder, og deres værelse og ovenpå. Det er sådan 2 etagers kæmpe villa. Hvilken del af Zanzibar skal du bo i? Jeg bor på Norden, altså norddelen af Zanzibar, fordi det er der, jeg var første gang. Det er der, jeg forelskede mig selv i mig selv. Forelskede mig i mig selv, eller hvad det hedder. Så er det helt klart nordsiden, der er min side. 100% jeg også skal besøge Paje, fordi folk de siger, at jeg er den mest mærkeligste, at jeg kan besøge Paje nu. Men I will someday. Så jeg er 4 måneder her, og jeg har stadig ikke besøgt Paje eller noget. Jo, Jambiani dog, og det er tæt på. Og så har jeg været i Stone Town førhen, men ikke siden jeg kom. Siden jeg kom, har jeg faktisk kun været nordpå. Men hvem ved, det kan sagtens være, at jeg på et eller andet tidspunkt flytter til Paje, eller måske har min base nordpå, men flytter sådan, men sådan kan sådan, du ved ikke, så tager jeg lige en uge her, så tager jeg en uge her, og sådan, du ved, det kan man jo. Tager du malariapiller på rejsen? Hvis ja, hvad gør du så, når du ikke har mere? Først og fremmest til alle, der skal rejse herned, lad være med at købe malariapiller i Danmark. Det er i hvert fald min anbefaling. Don't. Fordi det giver jer hallucinationer og så videre. Og bivirkningen ved Danmarks malariapiller fungerer bare ikke godt. De grønne piller, som man køber, jeg tror det er 30 kroner for 100 piller eller sådan noget, dem tog jeg allerførste gang, jeg var hernede. Fordi jeg bor her, så tager jeg dem altså ikke, fordi lige meget hvad skal min krop vende sig til alt sygdom og bakterier og så videre, der er hernede. Så jeg har faktisk ikke taget dem, siden jeg kom herned overhovedet. Og det behøver man altså heller ikke. Der er rigtig mange, der er hernede som turister, som ikke tager det, fordi der ikke rigtig er sådan, jeg ved ikke rigtig er malaria heroppe så meget, som der er andre steder. Det var spørgsmål for den her gang, og jeg tænker helt klart, at vi skal lave flere Q&A's nu her, hvor jeg ligesom får mere sådan erfaring af, hvordan man bor hernede og så videre. Så endelig stil spørgsmål i kommentarfeltet, og så tager vi dem i en anden video. Og ellers så kan I følge med på Instagram og TikTok, hvor jeg også deler en masse sjove ballade og mig i mit kaotiske feminine liv. Så bye bye!